Altså, velkommen tilbage til besøgsgården. I sidste episode, der var vi lige gået i gang med at pløje den mark her. Og det skal vi være færdige med i dag. Fordi vi skal have den så til. Og det skal vi gøre inden vinteren. Fordi hvis vi ikke når det, så kan vi ikke bruge marken til ret meget. Så det jeg tror, jeg lige gør, det er... Ja... Jeg vil have sat en GPS op, hvilket gør det meget nemmere. Kører lige selvfølgelig. Det er, hvis vi nu starter cirka her. Sådan der. Og får tændt GPS'en. Så er det sådan set egentlig bare med at køre derop af. Sådan. Det bliver så lige et lille overlap, men eller en lille kil, men det vil der blive over i den anden side alligevel. Så det vil ikke betyde det helt store, om den lige er der eller ej. Når den her, den så er blevet pløjet, så skal vi have samlet sten på den. Og så skal vi have fat i en såmaskine. Vi har en såmaskine, men den vil jeg gerne have skiftet. Jeg har nævnt nogle gange, men og jeg tror også, det lykkes på et eller andet tidspunkt at få den skiftet. Så lige bare gå rundt her. Kører herned af. Og bakker herop. Vi har så frygtelig meget foran jer. Måske lige en omgang eller to. Så. Og så derned af. Så er vi jo ikke halvfærdig med marken, vi er allerede godt i gang med at gøre den halvfærdig. Jeg tror... Måske ikke, jeg bruger den her til at samle sten, men det kan jeg lige prøve, fordi det stiger godt nok en lille bitte smule, og stensamleren, den kan godt være en lille smule sej at trække, når vi får den fyldt op, men jeg tror nok, vi får den fyldt så meget, at det vil blive det helt store problem lige med den mark her. Op med den igen. Her om ved siden af. Og ned med loven. Så heroppe igen. Jeg har kørt lidt skævt til at starte med. Nå, det skal jeg nok lige få rettet op. Vi har taget den kile der, så kan jeg sådan set lige køre ned og rette det der. Så ja, der er jo så lidt mere at rette op, kan jeg se. Nå, jeg får den her mark på et færd. Skal op og hente mig i taskeren og... vores teleskoplæser, så skal vi hjem og have det sat på plads, og have det sat ind og have det vasket og gjort rent, og så skal vi nok lige have kigget til nogle af dyrene, fordi, så vi er sikre på, at de har det rigtig, rigtig godt. Så ned af her igen. Sådan, og så er det bare derudad. We'll be right back.
så fik vi den sat af. Så vi kan jo se, at selvom jeg har brugt nogle penge, som jeg måske synes, jeg skulle have gemt, så kommer vi over et ret hurtigt stort, eller kommer ret hurtigt over et rimelig stort areal med sådan en plov der. Så jeg tror med tiden, når jeg lige vender mig til, at det er sådan, det skal være, så tror jeg måske, jeg bliver vældig godt tilfreds med, at jeg har givet 17.000 for den. Når jeg valgte lige at spænde presseren på, fordi det er jo nok den nærmest presseren, vi skal, eller valtræn, vi skal bruge til at presse det her med, som vi lige har høstet. Jeg kan egentlig bare sætte den her på marken. Der er jo både brændstof og alt muligt på den traktor her, så den er egentlig bare lige klar til at køre med. Nu sætter den der. Sådan, og så kan vi lige få åbent og sluk. Så er vi egentlig klar til at lave nogle gode baller. Ind i den her. Den mangler også brændstof. Og service. Kunne han måske have lavet service på, i stedet for at lave det på pladsen dernede. Ja, den bruger jeg måske lidt oftere. Og med alle de baller her, der skal samles, så ville det måske have været endnu bedre at have taget den i stedet for. Okay, den skal jeg lægge på den måde der, så det er egentlig den rigtige vej, jeg kører herind. Bare lige være sikker på at holde cirka det rigtige sted. Ja, det ved jeg. Det kan godt være lidt svært at vurdere, men det var det så også. Nej. Det kan egentlig godt være, at det går alligevel. Lige tvinger den derover, så lige den anden vej her. Så skal vi lige ud og have PTO af og slanger. Så kan vi bare lige have den sænket og af med den. Så nu har jeg jo sådan set egentlig min minilæsser til at holde der i tomgang uden brændstof på. Det er måske også det dummeste lige at køre ned og vaske den her først. Men nu var jeg lige over bilen, og så tænkte jeg, at det var da måske bare lige det bedste at gøre. Så det tror jeg altså lige at gøre. Så kan jeg lige hen skærebordet bagefter og køre hen ved siden af og få den vasket. Så har det bakket ind. Jeg tror måske, jeg sætter det op på den anden gård. Der er lidt mere plads deroppe til begge dele. Nu står Dronningborg jo ikke deroppe mere. Så i den store hal deroppe, tror jeg egentlig bare lige at opmagasinere majetasker og skærebord. Så er jeg ved at være her. Jeg kan da. Og ja, den er også ret beskidt, kan jeg lige sige. Det er en ordentlig tur med vasken. Kommer den faktisk til at se rimelig godt ud igen, og efter en helt ny service til GUV, hvor mange tusind, så kunne det rent faktisk godt gå for at være en rimelig fin majetærske. Så op igen. Lige hen forbi det her hønsehalløj, inden vi drejer rundt. Så den. Jeg tror egentlig bare lige, vi sætter herhenne. Den ikke står her. Jeg tror godt, den kan. Der. Og så skal jeg op og hente skærebordet og have den vasket. Så skal vi egentlig bare lige have den sat på mig i taskeren. Så tror jeg, jeg kører herned, og så bakker den op. Så for det første, så vender den rigtigt, når den er blevet vasket. Og for det andet, så er den også lidt nemmere at komme til at vaske indeni. Jeg ved ikke om det her, det er lige nøjagtigt, var det bedste sted at finde og vende. Ikke sikker. Ja, når jeg lige kommer ud fra væggen her, så kan jeg da lige tvinge den rundt. Det er heldigt, når det er en teleskoplæsser, at den drejer faktisk ret nemt. Sådan. Så er vi vist ved at være der. Op med døren igen. Den har jeg fat i. Lange. Lige for det her givet en ordentlig tur. Så bare lige have Gerbos vogn vasket. Den er også ret så beskidt. Jeg vil lige give med det samme, når vi nu alligevel er her.
den behøver vi sådan set ikke at skylle helt vildt meget på. Det var måske kun lige vinduerne, hvis vi skulle gøre et eller andet ved den. Ordentligt ind med knivene, fordi de skal jo nok slibes eller pilles af og skiftes. Så fik vi det gjort, så er noget af høsten der overstået. Den her, den kan vi lige køre hen i tanken sammen. Det gør vi lige nøjagtigt. Her. Så fik vi det gjort. Og så hen bag ved mig i taskeren med skærbordsvognen. Vi vil have den spændt fra her. Sådan der. Og den er kørt lidt væk, så skal vi nok lige lukke døren, så vi ikke kommer til at skrabe den på muren derovre. Så nu må han gerne snart komme med en frygtelig masse dieselolie. Jeg tror umiddelbart måske kun der er en 300 liter tilbage. Vi kan lige sænke bommen en gang og få slukket. Så skal vi ud og have sat majtaskeren for. Nu får vi lige startet op igen. Og sådan der. Tror det der. Og så ned og tryk. Og ledning. Ja, ledning behøver jeg sådan set ikke for at køre herop, men hvis jeg kender mig ret, så med mit held nogle gange, så kommer ledningen til at hænge og slæbe i jorden hele vejen derop. Så derfor vælger jeg altså lige at sætte stikket i. Men vi skal op og have fundet en eller anden god måde at bakke den her ind på. Hvis det ikke er nemmere bare at køre den forlæns ind, og så bakke den ud. Det havde måske været nemmere bare at lade den sidde på teleskoplæseren. I stedet for. Så kørte op med den. Men nu gjorde vi lige på den her måde, og så må jeg lige kigge på den, når jeg kommer derop af. Så må vi lige se. Jeg tror egentlig bare, at jeg kørte den forlæns ind, og hvis det nu går helt galt, så må jeg jo lige have den flyttet med en traktor. Jeg tror altså godt, jeg kan bakke den så langt ud. I sluk. Bakke skærbord så langt ud, at jeg kan komme ind med en traktor. Bare køre traktoren her ind først, og så bakke mig i taskeren og spænd fra, og køre mig i taskeren frem igen. Så er det nemlig i orden. Så var det sådan set egentlig grisene, der skulle have noget foder i dag. En enkelt pose. Det er også den sidste pose, vi har, faktisk. Vi så har fundet ud af, om vi skal have købt noget, eller hvad vi lige gør. Den mark her, den gror der ikke synderlig hurtigt. Det kunne være, at vi skulle tage og pløje den om også en dag. Selvom jeg måske har lovet mig selv, at okay, den kan give det, den kan give, og så må vi prøve at kigge på, om det er nok for os, eller om det ikke er nok for os. Og jeg tror egentlig, at vi tager den her i dag. Bare for en god ordens skyld, så skal den selvfølgelig ud og køre lidt. Kun lige en enkelt pose over. Jeg er nødt til at købe noget, næste gang vi skal have fodret dem. Fordi jeg kan ikke lave noget selv. Fodret til grisene. Jeg har jo solgt det hele. Det var ellers rigtig godt system, jeg havde over på den anden gård. Hvor jeg selv fodret. Eller blandet grisefodret. Og billigt. Det er nok ikke så billigt at købe det i de her sække her. Hvis der nu har været en låge ind ved siden af, ind til den mark der, så kan jeg sådan set køre derind og så i dem. Nu ordner vi det lige her. Og så har jeg fundet ud af, inden længe, hvordan vi lige gør. Om vi kan købe det over ved forhandleren, eller om vi skal over på et foderstof og købe grisefoder, eller hvad vi lige gør. Nu får de i hvert fald lige den pose her. Så tror jeg, at vi skal op og i gang med at presse. Fordi det bliver noget af en opgave. At få det i orden. Og det bliver en endnu større opgave at køre det væk. Fordi nu er det ikke, fordi min halm... Den står nede på marken nu, min halmvogn. Det kunne godt være, at vi lige skulle tage og kigge på det først. Vi skulle den mark egentlig ikke også gødes. Så nu må de gerne lige flytte sig de grise der, så jeg ikke rammer dem.
Så. Jeg ved ikke, om jeg beslutter mig for at gøde med kunstgødning nu, når jeg ikke har gylde nok. Så er det jo sådan set kun vognen derude, der skal flyttes. Hvad var det, vi gjorde det med? Det kan vi gøre med den her. Det kan vi lige så godt bare gøre. Der ligger jo hø, og det skal jo sådan set egentlig køres ind, så det ikke ligger og bliver fugtig og begynder at mugge. Så tror jeg ikke, jeg får dyrene til at spise det. Det her, det gror fint. Det er super godt. Så var det ikke længe, inden vi kan slå græs på det igen. Ja. Men jeg har flyttet den morgen her med minidæsseren før. Sådan. Lægger en valg, og så ligger der to af dem der. Sådan. Så kan vi lige trække den ud. Og altså, jeg er nødt til at gøde den mark her. Så det jeg gør, det er, at jeg kører om og sætter den her vogn her om i gårdspladsen. Får fat i teleskoplæsseren, for den står alligevel med en ballespyd. Så kan vi lige få de her baller her læsset af. Den her. Sådan, så kan vi lige slukke for den her. Den mangler også noget brændstof. Vi får stropperne pillet af. Sådan, og den der. Den balle der, den kan jeg jo sådan set lige så godt bare tage med det samme. Og hvor skal jeg smide dem henne? Den her, den kan jeg jo lige lægge ind til de her. Jeg tager de andre to. Derinde, det ville jo være rarest, at man lige kunne smide en skovlfuld derind. Kan de gå ind der? Det tror jeg godt, de kan. Så det gør vi. Ja, flot. Ja. Kan vi komme ud herindefra? Det kan vi ikke. Der holder jeg jo faktisk rigtig fint. Nå, vi trækker lige lidt frem. Nu kan vi. Og sluk og ud af den. Og ind og have fat i den her. Den starter op. Døren lukket. Og kunne sætte dem oven på hinanden med det samme. Så lige kan tage dem begge to på en gang. Det er jo altså det nemmeste. Der. De her tårn skudt ind, så den ikke fylder så meget, når jeg skal rundt her. Så. De andre baller, der er inde i en silage, bunker siloen, kan vi også kalde den. Der skal jeg sådan set også have gjort et eller andet ved. Godt herover, og så drejer vi ind. Jeg tror faktisk, der er høj nok til kaninerne her. I lang stykke tid. Sådan der, det var jo rimelig nemt. Så skal vi have ryddet op derinde, inden vi skal have installeret igen. Fordi jeg er ikke helt sikker på, når at tømme den her installage-silo, vi har stående omme. Ved siden af, og installationen burde faktisk være færdig på nuværende tidspunkt. Jeg tror da, jeg vil lige prøve at pille lidt plastik af. Det er da bare helt klar. Det var super godt, så kan vi jo faktisk allerede begynde at fodre dyrene. Så er der ikke en fendt her med en fodervogn på, det gør der lige nøjagtigt. Ej, de har stadigvæk lidt. Jeg kan snart mose ud igen, kan jeg se. Nå, det er ikke det, vi skal koncentrere os om lige nu. Nu skal vi op og se, hvor meget halm, der ligger heroppe. Det kan vi jo sådan set se i form af at prøve at køre en omgang eller to med presseren, og så
kan vi jo så se, hvor mange baller, der egentlig ligger i yderomgangen. Jeg tror, det bliver mange. Det håber jeg, det gør, for vi har kørt direkte op og sælge dem. Men det kan godt være, det kræver, at jeg lige får skaffet den vogn, der er lidt større end den, vi har. Hvad kan jeg have? Jeg kan have 4 i bunden. Måske er 6 i bunden, så kan jeg have 12. Ja, 12. Jeg tror måske ikke, vi skal smide 18 på. Men det kunne godt være, at jeg skulle prøve så at læse 18 på. Kommer helt an på, hvor meget det her det giver, for ellers så er man nok nødt til at hen til forhandleren og høre ham ad, om han har et eller andet, vi lige kan låne til det. Se, den her, den starter vi lige op. Så starter vi lige. Passer op, tænker. Gearboard. Eller pick-up'en er det jo sådan set egentlig. Nu må vi bare køre den første balle, der kommer ud. Den er nok en blanding af hø og halm. Så det bliver lidt spændende at se, hvor meget der kommer til at ligge her i første omgang. Og skal vi ikke lige tage lugt der, fordi vi bivler altså støv. Hvad kommer der til at være der her hen af? Nu var der jo næsten en hel balle i presseren, men jeg tror måske, der er 2 baller hernede, og så er der 4, 5, 6 baller i yderomgangen. Og så har jeg jo allerede i hvert fald lagt et godt lag i bunden af min lille halmvogn. Sådan der. Svinger vi lige rundt her. Der er en farpilot. Så jeg ikke behøver at sætte og holde foden på gassen. Så det er også en stor opgave. Men det gode ved det, det er, at vi har jo rent faktisk allerede tjent. Hvad har vi solgt? Vi har solgt 3 læs herfra, og vi fik lige lidt over 6.000, så der er i hvert fald 18.000 i bare korn, vi har solgt. Og vi kommer til at tjene noget på det halm her også. Og så var der jo ikke andet end, hvad var der? Et par måneder måske, så skal vi i gang med at høste sojabønderne derovre. Og det kommer også til at give en del. De sojabønder står i høj kurs. Og sojabønhalm, det er nok ikke så frygtelig meget værd. Og jeg ved ikke, om jeg bare snitter det, eller om jeg skal presse det til halm, og så håbe på, at der er nogen, der mangler noget til et halmfyr, eller noget i den stil. Det kunne jo godt være, at der var det. Og nu har vi da næsten kørt en runde. Når man lige render rundt og tæller, det ved jeg faktisk ikke. Det kunne jo selvfølgelig køre 2 omgange, og så når jeg har alt i forager, så hente min vogn eller noget og få det læsset. Så måske køre det hjem, eller køre det op på gården lige op foran mig. Der er jo sådan set rigeligt med plads op. I hvert fald i den store lade, hvor jeg har sat mig i tasken, lige over på den anden side, der er det sådan lidt, det er lidt en dum lade faktisk. Fordi den ikke rigtig kom der ind med nogle ordentlige store maskiner. Så kan vi lige bakke lidt med den der, så vi lige kan få det skar herude ordentligt med. Sådan der. Der ligger en hø der. Hvad ligger der? Ej, der er måske ikke så mange baller, som jeg havde frygtet eller forventet. Hvor er egentlig ikke det er. Hvad kan det blive til på sådan en mark her? 20 baller. Er det for meget? Eller er det for lidt? Det bliver spændende at se. Nu vil jeg i hvert fald lige køre og presse lidt mere, og så må vi lige have sat en halmvogn på. Køre op og få læsset nogle af dem, fordi så har vi da sådan lidt hånd i hanke med, at vi får nogle af opgaverne afsluttet langs afsted, i stedet for at vi bare lægger tilbage alle de store opgaver. Når jeg kører den her omgang her, så kører jeg lige et par gange frem og tilbage op i den anden, der opgår ud fra, og så
skal vi nok ned og have sat en halvmåne på og i gang med at have læsset alle de baller. Så fik vi startet, og vi fik taget den her lille kile herop i den her ende. Sådan. Vi kan da lige prøve at se, der ligger fire der. Jeg vil bare lige tage en runde. Ej, jeg kan lige tage det, der ligger herop faktisk. Det er måske lige en god idé, så vi lige kan få sådan nogenlunde det hele samlet op. Hvad havde vi? Havde fire. Der. Så ligger der... Ja, der ligger en hø. Den tæller vi ikke lige med. Fem. Med den halm, der lå der. Syv. To, hvad er det? Ni. Det kommer til at give mange baller, der skal samles. Det bliver godt. Det bliver godt. 9. Og 10, 11, 12, 13, 14. 14 baller har vi på to omgange i foran, og så den her lille trekant heroppe. Og nu kan vi lige prøve at køre ned og se vores lille vogn hernede, hvordan den lige vil have det med at der burde læse så frygtelig mange baller på den. Så den kan vi lige sætte der. Og sluk. Og hvad har vi? Hvad har vi? Ej. Her er der jo ikke. Der kan jo... Kan der være tre i bunden? Så kan der stå seks. Hvis jeg ikke kan sætte dem tre ved siden af hinanden. Det kan jeg jo ikke helt huske. Nå. Det jeg lige gør, det er, at jeg skal have fundet ud af, om jeg lige kan... få lavet noget service på den her teleskoplæsser. Den kom på overvej. Det kan godt være, jeg skal prøve at ringe hen til forhandleren, selvom klokken den er mange, om han lige har et filter. Og sådan lidt til den. Så kan jeg lige få det gjort. Og den er tanket over det hele, så den ville egentlig være klar til at købe og begynde at læse. Det bliver ikke i dag. Jeg håber på, at jeg kan få den serviceret inden. Fordi næste gang, der skal vi have samlet de baller, der ligger deroppe. Og så skal vi have presset noget mere. Og så skal vi få, forhåbentlig hvis vi når det, lige når at fylde alle de truer op, der er rundt omkring ved dyrene. Men i hvert fald så har vi fået udvidet gården i dag med et ret så stort areal, synes jeg. Det er ikke den mindste mark, vi har. Det skal vi selvfølgelig have samlet sten på. Og så skal vi have den sået til. Når, hvis vi får sparet sammen til en såmaskine, det håber jeg selvfølgelig, vi gør. Men det bliver heller ikke i dag, vi når det. Jeg vil heller ikke se, at det bliver næste gang, vi når at spare sammen til en såmaskine. Men det jeg egentlig bare vil sige, det er. Og med det vil jeg selvfølgelig sige, tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.